Vi havde lidt problemer med netværk derovre, så vi gik over til Ole Iskøn og spurgte, om det var muligt for, at vi kunne komme ind i værkstedet og stå, og der var ikke noget der. Ole Olsen sagde med det samme: I er velkommen, så kom I bare over. Jeg har et værksted til jer, I kan låne alt det grej, I vil. Så vi siger mange tak til Ole Olsen, Iskøn Stål. Og nu har vi så vognen her, og den skal vi så have transporteret over til afdelingen Nord, og så skal vi ud og hente båden. Så er vi så kommet herud på Bækvej for at hente vores båd, Nisken. Så vi er lige ved at have kran og lastbil og det hele på plads. Ja, vi har også besøg af heste her. Løfte lidt, og så have en tog ind under, så vi kan få bedre fat. Ja, der er lige pludselig blevet godt med tilskuere, og det er alle de golfspillere. Ja, det er lige før det lægges. Ja, nu er vi så uheldige, at vi skal have en over ledningerne der. Men han skal lige have lidt i ro, så kommer han med. Det går fint. Nisken, som er bygget i 1925,
på Christian Nielsens værk i Frederikshavn. Skibets byggenummer var nummer 26. Skibet har så sent som 1975 været brugt som lodsputter i Frederikshavns lodseri. Jeg har jo lige prøve at køre. Ja, det ser der ud til. Så er den vel ombord på Frederik Jensens lastbil. Så er lige før vi er klar til at køre ned på havnen igen. Så er vi så nået ned på havnen. Så nu er jeg lige ved at gøre klar med vognen. Skal jeg sætte den ind på nord. Så venter vi på kranen. Så er lige før den er i sit rette element på vognen der. Og så har vi lige Ørskov Strand. Så Så vi siger tak til Ørskov for hjælpen, og Frederik Jensen, som har transporteret båden til jer, eller til afdeling Nord. Så er vi over på afdeling Nord for at hente nisten, som vi så skal køre over til Iskøn. Iskøn har en truks over for at hjælpe os med at få den over til Iskøn Stål, så vi kan komme til at videre og kigge på den og få en højtrykskugle indvendigt. Ja, så kører vi igen. Så er det lige før vi er over ved Iskøn. Det gik jo så godt med den transport her til Iskøn Stål. Så nu skal vente på, at skal have en kran til at løfte den op i det til, hvor vi står bag båden. Så er vi ved at forsøge på at løfte den. Hvor vil det gå? Vi skal løfte op på den plan der, cirka 400 mm høj.
til at skulle løfte. Langsom, men sikker. Han kom godt og vellykket op på planen. Nu bliver der metaljer og svætler og alt muligt. Så kan man sige, at operationen den lykkedes. Der er ingen til skade kommet. Sådan kom nogen at tage, og snedker og tømmer, de er i gang med at rydde op fra selve skibet. Hvad der nu skal smides væk, og hvad der skal genbruges. Så er vi begyndt på almindelig rengøring i båden. Erling, han er fuld gang. Er der glas her? Prøv lige at komme op og tage det. Det peger jeg lige. Nå, nu er jeg ikke haft. Ja, nu er det pynt. Så ser vi ind i kahytten. Ja, det er. Så kigger vi lidt ned i maskinrummet der. Det var maskinmesteren, vi så. Ja, du er sådan. Det er efter der. Ja, der er ustabil. Du skulle se under de drejer. Om den bliver. Du har haft en støvsuger. Det er kun selv, hvad du har fyldt i. Skal der op her nu? Det er uanset, der er det skidt. Hvordan ser I, om der tager noget? Hvad siger du? Hvordan ser I, om der tager noget? Ja. Jeg kan køre her. Nej. Hvad siger du? Der er slangen lidt. Det er slangen lidt, så. Det er noget der. Ja. Jeg er en større nu. Så prøv lige at tage det af. Det er også begrænset, hvad du kan tage. Nu skal der til at kravle ned i hullet, så du får væk herfra. Der var et prøv. Hvad siger du, Lasse? Hold stop! Du har ingenting. På knisten.
igen. Og vi har fået en ekspert kurs, som har Aalbæks skibsværk, træskibsværk. Så vi har så fået en ekspert til at skal kigge på, hvad meget træ vi skal udskifte, og hvordan det ledes. Det vi har set indtil nu, det er moderne metoder. Ja, så er så kommet til dagen, at vi skal have en flyttet ud på Jyllandsgade. Det vil sige ude i aktivitetscenter eller sådan et eller andet. Ja, så tilfældigt det sig galt. Ja, så starter det. Først får det hele brændt der, og det der er det på en, som får bygget ud tør. Så vi er allerede rendt ind i problemet. Vi skulle jo lov at hente et skib, det her Ugerby-skibet, ind i hallen over på afdeling Nord. Men så fik vi fat i en trup af Ørskov, som var villig til at komme så hurtigt som muligt. Men så viste det sig, at der sprang i rør i hydraulikken. Så måtte vi over tage gnisten i stedet for. Så det går også nok. Men det har jeg så forstået. Den har vist ikke hjemme, ja. Så nu håber vi så sandelig, det er sidste tur, den ser sådan ud, den båd. Når den kommer ud fra hallen deroppe, så vil jeg egentlig gerne håbe, at det er flot og pænt renoveret skib. Jeg får lige en runde. Vi skal sejle i den rigtige retning. Ja, så den kom jo godt på ladet der, så nu er vi klar til at køre op på Jyllandsgade. Så er vi havnet op i Jyllandsgade. Så nu skal vi være her her. Den skal stå udenfor, fordi så kan vi se, hvordan vi skal gøre det.
har vi fået en vande. Og det næste problem, det er så, hvordan vi får den derinde. Dagen er jo kommet, da vi så skal til at have den ind i hallen. Så det bliver spændende. Vi får se. Nu har vi fået en truks foran, og vi kører ind i et lille værksted nu. Men vi får problemer, som jeg siger. Men dem løser vi. Ja, så er vi at få en lille smule ind i værkstedet, men nu skal vi til at lægge nogle sæt og rør under for at rulle den videre. Ja, Bo han arbejder. Det går stærkt. Så er vi ved at løfte det her. Og skal kigge under, vi vil have cirka 5-6 ton. Og så lader vi en bil liggende i vognen. Så den er faktisk i det rette element om 5 minutter. Hvad siger du? Ja, nu har vi så fået den op af vognen og fået den stillet på rigtige køkkenklodser og nogle stiver på. Og så har vi fået det nederste plank pillet af, så vi er klar til, når der kommer noget træ, så skift selve køllen. Så vi nu ser her. Det ser ikke lige godt ud det hele. Vi skal også have et nyt stykke stævn i. Ja, den hænger jo i taljerne nu. Der skal vi have lagt ind en fikstur. Det vil sige sådan nogle sidestykker, som har facon efter selve skibet, så den kommer til at hvile i dem. Ser jo sig selv bare på stedet. Den skal også fornyes. Kommer fra den gamle 68'er, Så vi får se. Nu vil vi gerne videre. Så vi får skib ud af det der.
Det håber de kan gøre. Med fælles hjælp til dagen. Der overrække pengebilleder fra Spar Nord. Direktøren af, så det bliver lidt spændende. Så vi må se, og nordjyske der har også fotograferet, så det er lidt reklame. Så de kan se, hvad bruger penge til. Det er lidt svært. I projektet hed Gnisten, og der gik jeg lidt ret lang tid inden, så vi tændt af Gnisten. Og mit bankråd sagde OK til, at vi gik ind og blev en del af et brugt motorværk og skruetræk, som er estimeret til at skulle koste 45.000. Den cirka har jeg med af. Men penge er jo ikke det, der sådan set er det væsentlige. Det væsentlige er, at der er nogen, der vil tage en opgave og fuldføre. Og det, der gjorde, at Gnisten tændte os, det var sådan set det perspektiv, der ligger i. Der er faktisk to ting, synes jeg. Der er dels noget kulturhistorie, som vi får bevaret, når Gnisten en gang igen kan flyde på vandet. Sammen med pik og fire og hvad vi ellers har af gode ting nede i bassinet. Det er en ting. Og en anden ting var egentlig, at gode skibstømmer, som har gjort deres tørn i mange år, og har lavet mange fortræffelige projekter, nu kan renovere en ting, som egentlig er lavet her i Frederikshavn. Vi hjælper unge mennesker, som får lov til at prøve, hvordan det er at gøre sådan noget. Og måske blive tændt af den heldige i og sige, at det her, det er spændende. Det vil jeg gerne arbejde videre med. Det kunne jeg godt tænke mig, måske, at arbejde mit liv igennem med. Det synes vi, der er spændende. Og her får man en mulighed at se, hvordan tingene egentlig udføres af rigtige håndværkere, og man kan selv blive en del af det. Så det var måske det sidste, der var det allervæsentligste for os. Men det første, med at det er et stykke kulturhistorie, som vi på den måde får forvaret i Frederikshavn, det er med til at gøre, at vi får samlet endnu mere af de gode ting nede i havnemuseet. Så det var baggrunden for, at bankrådet blev tændt på Gnisten. Så jeg har cirka med. Vil du have den? Ikke lige gang, skal få lov at love. Vil du have den gang? Det er så over checken på 45.000. Held og lykke med det. Fra Nord. Jeg håber, vi får en tur i båden en gang. Ja, det skal vi nok få. Tak. Ja, det vil jeg sige. Det var jeg, der startede med at give det første tilskud til skibet. Det var jeg, der brugte det, og det er jeg glad for. Og i så ovenkøbet, som, hvad skal vi kalde det, lokales energi, de lokales igangsætter ovenkøbet vil have den, der skal drive det hele, det synes jeg lyder fornuftigt. Så jeres tilskud til motoren, det synes jeg er flot. Tak for det. Mange tak. Vi har nu fået sat beslag op i drageren. Så nu hænger skibet sådan i de 4 beslag, vi har sat på. Og de er så boldet ind igennem klædningen. Og der siger så nu, at vi har været ved at tage en skabelon og forskive selve forstævnen. Så har vi så pillet selve køllen, den har vi pillet ud, så vi er klar til at skal kigge på spanderen.